Hej og velkommen til Frejus Gaming her, og det her er mine softgun, våben, min splattervåben og mit udstyr, som man kan se, som er praktisk en bukse på her, som der er lommer i, og så der er lommer i, og så er der også baglommer i, og sådan noget. Så er der også bælte i, og sådan, man kan holde kniv i sådan noget. Og så har jeg min vi kan først starte med min riffel. Det her er min riffel, der går helt meget stykker. Nu kan man bare stå og tage. Så skal man også skulle vende nu. Okay. Og den synes jeg kostede mig $15. Og det er en dobbeltriffel. Så kan man 2 gange, som I kan se her. Sådan en dobbeltriffel. Så ja. Det koster mig sådan cirka $15, så kommer der væk der. Og så er der min pistol her. Sådan. Min pistol med sådan en ladning i, og ja. Med sådan en ladning her, og det er sådan den ladning her. Og den ligger også i en pistol her. Så trykker jeg hende tilbage, og så er det hende, og bare så er det bare. Ja, den synes jeg, den koster mig $5. Og sådan en her type 2. Det er en bullsat af 12 gram 600 mm. Den er 12 gram i hver. Og der er sådan cirka 15.000 kroner den her sådan cirka her. Og det her det er mine sjætter af dem, så ja. Det er sådan lidt noget. Men også ret meget på den her. Og det holder skidt. Sådan er det også. Men Hej. Hørte du, hvad jeg sagde? Ja. Hvad sagde jeg? At farvel og Godnat og alt det der, hvis ikke jeg når hjem. Ja. Og hvis ikke mor er hjemme 5:15, ja. Så går I ned og spiser. Ja. Okay, kan du have det godt? Så er det tilbage. Det var nok være videoen på pause der. Men så indtrækker jeg over. Hvad er det her der? Sådan en lille fidus her. Den skal man ikke bruge ting. Jeg må ikke bruge den overhovedet. Fordi at det kan stå. Og jeg kan prøve at sætte den sådan, så man kun kan høre med den. Bare. Nu står jeg helvede til. Den synes jeg ikke, måske koste mig 12. Den har kostet mig $5. Og så har jeg min og så er jeg tilbage. Og så har vi sådan en så har vi sådan en shotgun her. Så den over på den. Vil du godt det her? Kan I se, fordi den er brugt så meget. Det er helt normalt hvad? Det er på den anden. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Men det er normalt klassiker, og det lader bare. Nu er det ikke nogen patroner, men så siger det bare. Så nu. Det kommer tilbage, når det ikke kommer. Men sådan en helt typisk en her, og den vejer sådan cirka 6 kilo, og den har
kostet mig $30. Pænt meget. Kraftigt nu er det dårligste, jeg har det her. Men så kan vi da bare komme og se. Det er den dolk. Ikke en rigtig spjatterdolk, men det er min rollespilsdolk. Min rollespilsdolk, og ikke min ting i sig selv, er det ved. Men den her koster cirka koste mig $3. Jeg ved godt, det er sådan ret meget, men hun er sådan 4-5 mange med. Gud, sådan en rigtig gammeldags tid. Helt normal pistol her. Jeg trækker den ned. Ser du? Og skal sådan her. Færdig på vej. Og sådan her. Så bare. Og den knæder på. Og den synes jeg koster mig. Den synes jeg koster mig sådan $15. Så sådan en klassisk en her. Den helt klassiske pistol. P99. Klassisk P99, den kan koste mig $5. En gammel lort. Så kan det blive svært sådan her. Det jeg ved, det skal ikke tage af. Det er noget sort, fordi jeg skulle have en lille lukket på her. Så må jeg faktisk bare kommentere på det, for jeg ved det. Og ja, det er en blød med lukket. Pænt skarpt, men jeg gør noget. Og sådan en klassisk patron her. Og når den bliver affyret af, den her patron. Den bliver ikke affyret af, den er den falder af. Falder af, og så kommer patronen ud af. Det er et kæmpe stor knæp, men ja, jeg tror bare, det er for den har lommeluk her, og den siger bare knæp den. Så bare, når der er skud af, så kommer den ned. Måske sætter der. Nu står bare sådan en helt små kostumer, der går lidt ud. Men jeg vil nok give på den her kostumer. Den koster mig sådan cirka $20. Og så har man sådan en her. Vi kommer til min sidste stol. Det er den vest. Klassisk vest. Med et rum indvendigt. 2 rum indvendigt. Og så har den her udvendigt. Der har den sådan lomme her til granater, ladninger og så til ladning igen, og så til granater og granater igen, og blindbom og sådan noget. Og så er der et kæmpe stort rum til alt muligt shit. Og nu kan jeg lov at se mig vende på. Sådan her, og så kan den lynes. Og den koster mig sådan cirka på omkring $15. Jeg kan ikke huske, hvor meget den koster. Men ja, jeg går højt på. Så synes jeg klassisk lommelygte heroppe. Lige nu, når man tænder, så lyser den hvidt. Nu er den slukket. Så lyser den hvidt. Så lyser den grøn. Og så lyser den rødt. Og så sådan her til 2. Det var 20. Men den synes jeg kostede mig $15. Okay, den var sådan cirka 15 kilo. Og så kommer vi så til 2 sådan granater. Det her, de har været brugt. Så der er ikke noget krudt i. Der skulle være sådan en lang stang her på, hvor der er krudt i. Ja, så kan jeg ikke lige sige nummeret på den, det er brændt. Sorry. Det er den her, lige præcis den her.
Sådan 2 granater her, og så samlet vejer de sådan cirka på vejen 15 kilo. Så jeg kan ikke bære dem i 2 hænder. Det kan jeg godt, men det er sådan pænt svært, ikke? Men de er sådan cirka, de er gratis. Men dem har jeg fået gratis af min onkel. Men de har sådan cirka kostet pænt meget. Kan huske prisen på dem. Skal jeg nok lade ikke som jeg bruger, jeg siger prisen. Så altså en klassisk strikdunk her. Hvis man tager et strikdunk, du sætter rundt om livet på dig, og kan du holde prøve at tage den af. Så du flapper her. Så du prøver at åbne låget her. Der var sådan en grå ting. Nej, det var der fandme ikke. En klassisk rund strikdunk. Så jeg strikdunk og slidt op. Og nede i, der er simpelthen sådan en gryde her. Der er simpelthen en gryde. Kraftedeme praktisk. En charme, men der er mange andre, der ikke synes, at den er. Men okay, mig synes, den er okay. Så sætter man strikdunken her nu. Og man skal have noget igen. Og så siger det ellers bare luk. Så kan man ellers bare lige have din her i. Og ja. Sådan her. Lige med en klassisk mega svær på en tætdunk, og som I kan se, så er den pænt meget på, men så kom den i, men den er sådan cirka koster mig sådan nogle par dollar her. Sådan en pris, jeg ikke husker. Men nu kommer vi til finalen. Den her ting nok også med mest. Hvad synes jeg om den her? Og det er politimandsraket, skal jeg helst sige. For jeg tror, det er bare en besuglæs. Så er det en politimandsraket med en skudning og den og man trækker den ud her. Så sådan her. Og så har jeg det ikke. Godt være, der er lidt mørkt for jer, men står sådan, se det, står sådan kanaler på her. Og så det var sådan noget. Se bare. Og det fyrer af helvede til at gøre med glas. Men det har kostet mig i alt $5,000. Så det var alt herfra. Spørg bare, hvis jeg skal lave nogle andre videoer. Og så vil jeg sige ærligt farvel, YouTube.